Ja, velkommen til en spændende debat her mellem Lars Løkke Rasmussen og Helle Thorning-Schmidt. Mit navn er Reimer Bo, og altså hvis vi skal have noget baggrundsviden mellem Lars Løkke, så er det bestemt, at han er en kraftig dværg. Og Helle Thorning, den ufattelig irriterende kælling, som jeg var nødt til at bruge flere timer med i dag, fordi hun skulle lægge make-up. Men det er velkommen til en spændende debat. Helle, jeg synes, at det er politisk ukorrekt, at du går rundt og graffiterer om mig, altså dårlige ting. Der vil jeg så sige, jeg synes, det er politisk korrekt at skrive fuck Løkke i alle tunneller. Og så vil jeg også gerne sige til dig, at hvis du nogensinde kommer i den situation igen, så lad være at se på mine bryster. Hvad? Nu stopper du lige med sådan noget pjat der, ikke? Det. Du kan simpelthen ikke gå rundt og så lave graffiti. Det er ulovligt, Helle. Jeg kan simpelthen ikke mærke dig. Kan jeg ikke? Jeg synes bare, du skal stoppe med det, du laver. Altså, du ved, at der er ingen, der gider. Der er ingen, der gider. Jeg er statsminister. Der er ingen, der gider. Der er du er bare sådan en diktator, der bare sidder og bestemmer det hele. Først valg om 4 år. Ej, det er det vel i hvert fald. Indtil da er jeg statsminister. Altså, hvorfor? Bum. Hvorfor tror du, alle de bare går og ja, fordi det er nemlig fordi, du er diktator. Alle de går og gør oprør. Bare på grund af dig, og du gider ikke noget. Helle, det der, det synes jeg er lidt ondt sagt, at jeg er sådan en diktator. Jeg er statsminister, og jeg er en god statsminister. Du er for lav. Jeg er ikke for lav, nej. Hvad er du så? Er vi så bare for høje? Jeg lider af dværgvækst. Overvægtig. Skal du ikke snart have en fedtsuge? Nej, Helle, nu synes jeg, at vi kommer lidt ind på noget privat. Godt så. Lad os blive ved. Nej, Helle, nej. Så siger jeg til alle, at du stadig bruger blæ. Det gør du ikke. Det gør jeg. Live, det her. Du stopper med det der, og det er live, kan jeg fortælle dig. Du er stadig en overvægtig der. Jeg lider stadig af dværgvækst, og jeg er ikke overvægtig. Hvad er du så? Bare det er lidt fint. Jeg er kraftig. Og du? Store knogler, det har man hørt fra folkeskolen. Jeg var en mobber. Jeg var så mobbeofferet, kan jeg sige til jer. Altså nu kan jeg sige til dig, at jeg sidder bare her og venter på filmen, stopper filmen. Det kan jeg godt fortælle dig. Så jeg bliver bare ved med at diskutere. Helle, det her det er en debat. Det er en politisk debat. Vi skal snakke om politik.